Hvad? Så det er alt sammen, det er KVT Sanufi her, og vi spiller noget mere Egg Wars inde på... Den hedder Storm. Men serveren hedder Cubecraft. Jeg skal til at sige noget andet. Jamen, jeg var lidt i tvivl om, hvad jeg ville sige, men jeg reddede den lige indtil du begyndte at sige, du skulle til at sige blah, blah, blah. Du strugglede lidt der. Jeg strugglede sygt. Ups, nå. Jeg fik 7 stykker jern. Jeg fik et 16, så jeg vandt. Ja, men så igen, du tabte jo stadig, ikke? Jamen, det er vi nære. Hvis du nu smed det til mig, så kunne jeg rent faktisk opgradere den. Opgør det. Opgør det. Ja, men det gør jeg ikke. Nej, men du kan gå ind og tænde den anden så. Nej, fordi så kan jeg bare komme hurtigere afsted. Jamen, Tommy, det har vi snakket om. Chommy. Lige præcis, Andreas. Ja. Det der sker, det er at... Har du taget noget stykke guld? Jeg har 5 stykker. Kast den. Nej, fordi da du fik iron, ville du ikke smide det. Det er forskel. Okay, det går nok. Orange har mistet deres Ekovic. Ikke man en busser. Det er så det mærkeligste navn til dags dato. Til et æg. Til det ikke, ja. Ellers er det ikke så mærkeligt. Nej, det er sådan rimelig standard. Altså, jeg har 2 klassekammerater, der hedder Æggemand Busser, eller hvad du sagde. Eller hvad du sagde. Så jeg bestemmer, hvad de hedder. Lige præcis. Præcis, Elise. Fordi de er alle sammen dig. De er fan i hvert fald. De er fra Fanø. Det er ikke langt fra sandheden. Jeg kommer jo faktisk fra Fanø. Hold nu din kæft. Nå, hvem tager vi ud? Hvorfor fik jeg lige et stykke guld? Villageren gav det. Nice. Jeg elsker villageren Oj. så. Hvad? Jeg counter den her over. Nej. Nå. Lad os lige spille noget counter. Dækker du lige ægget til? Der er allerede nogen på vej over. Ja, de var faktisk helt over. Jeg har blokke. Køber lige nogle blokke alligevel, så jeg kan blokke dem ude, hvis de skulle komme igen. Fanger du den? Blokke dem ude. Ja, okay, den var rimelig lousy. Ja, den var meget lousy. Hvis lousy altså var et ord. Lousy er et ord. Og hvad så? Det er et lousigt ord, men det er et ord. Ja, Andreas, du er godt klar, at vi har vundet nu, ikke? i hvert fald over dem her. Tager du dem ud, eller skal jeg komme over og hjælpe, eller? Ja, jeg kan godt tage dem ud. Jeg tager dem bare ud med min pickaxe. Din pickaxe. Øj, et halvt HP. Ej, så smadrer ham der, der Okay, lige er jeg løber spawnet. over lige og dar dem ud. Og dakker dem ud. Jeg er så virkelig skrald til sådan noget her parkour. Ja, det kan vi jo se. Gå ind på bare med 10, så se det. Det var konge. Hasta la vista. Fista. Ja, jeg slår mig lige ud af banen, du ved. Tog du Jeg der tror- så lang tid at dræbe ham? Nej, men det var fordi, han blev forvirret over, hvor jeg var, så jeg gik bag ved ham. Nå. Så er du trollet bare. Jeg tror, han troede, han havde slået mig ud over, og så stod han og kiggede ud over kanten i et godt stykke tid. Jamen, og ham så... der, han er dum. Han stod også bare på broen og placerede blokke, når jeg kom. Ja, så, men jeg synes, det var lidt sjovt, så jeg ville lige se, hvor lang tid der ville gå. Så stoppede han op her, og sådan, og så... Vi skal ind til midten, Andreas. Det er korrekt, gode. Tess. Vil du lade være med at kalde mig det? Jeg hedder Mathias. Ej, jeg driller bare, du må godt kalde mig det. Nå, jeg troede, du sagde, ej, jeg driller bare til, at du hedder Mathias. Jeg tænkte sådan, har mit liv været en løgn? Det har det også. Nå. Jeg er faktisk ikke fra Fanø. Wow. Fordi det er løgnen lå jo. Ja. Lad os lige gå ind til midt. Ja, Er der overhovedet nogen, der har været ind til midt? Hvor skal gå ind til midt? Jeg sværger. Hvorfor læspede du lige sådan? Eller... Det er fordi, at det er den tid på året. Vinterhalvåret. Så er man forkølet hele tiden. Hold din kæft. Og det gør så, at jeg er åbenbart lesber. Jesper? Også ham. Du hedder Mathias. Ja, også ham. Hvor er du henne? Jeg er på vej ind til midt. Overfra? Nå, du er fra? Nå, fra forsøg. Jeg bygger der bare. Bare dækker. Er der nogen derinde på midt? Nej, jo. Nej, det var der ikke. Neo. Det er en sanger. Okay, Andreas. Jeg hedder Mathias. Du er jo ikke en sanger. Ikke officielt set. Der er nok ikke nogen, der vil lytte til min musik. Det er også derfor, jeg ikke har lagt det på YouTube. Hvis I vil se... Nej, I må ikke se min musik. Jeg synes, så hører man også musik. Jeg skulle også lige til at sige, at det er svært at se musik. Du kan se musikvideoer. Der er jo lyrics. Jamen, det er jo ikke musik, akkorder. det er jo bare tekst. Nej, akkorder. Det er jo også en form for musik, ikke? Det ved jeg ikke. Det vil jeg sige. Ja, du vil sige så meget, mand. Du snakker hele tiden. Tak, Andreas. Jeg gør mit ypperste. Ja.
Nå, men hvad skal der ske her? Skal vi se, om der er nogen, der er kommet ind til midt. Det er der næsten her. Mig? Der er nogen, der er kommet ind til midt herovre. Næsten. Står du bare til diamonds? Gå tilbage til vores, hvis du kan. Jeg har 5. Jamen, så kan du tænde den. Er det den her vej? Hvilken vej er det den her? Vores det er den eneste, der er helt lige. Okay. Fordi de andre har faktisk været klogere, eller sådan lave dem op og sådan noget. Men jeg tror faktisk, jeg går over på en af de andres øer. Er det ikke bare, at vi fjerner vores vej efterfølgende? Jo, det kan vi vel godt. Du kan bare fjerne den, når du kommer ind igen, fordi så har vi jo nok til at ligesom at... Ja. Yeah. Så behøver vi jo ikke de andre mere. Eller midt. Jeg sniger mig lige rundt om en, hov. Andreas, hvis du ikke kommer tilbage inden for det næste stykke tid, så fjerner jeg altså vejen igen. Så bliver jeg lukket inde. I will not run the risk. Jeg vil ikke løbe risikoen. Der er ingen is på koen. Ko på isen. Koetes. På isen. I fisen. Skal vi bygge over til den anden ø herovre ved siden af Grå? Og så bare sige gadang. Jeg har været en idiot. Ja. Det kan jeg lige så godt sige, som det er. Hvad nu? Jeg siger, hvad nu? Ja, vent lige, mand. Jeg er gået over til nogen, uden at have... En pickaxe? Ja, det er i hvert fald ikke en pickaxe, der kan hakke deres ned. Nå, nu tager grøn Grå ud, så det behøver jeg ikke at beskæftige mig med. Men Grå ryger nok snart herover, Andreas, så det kan godt være, du måske skulle tage at komme hjem igen. Og med snart, så mener jeg lige nu og her. Hvad så der, lige nu her? Ja. Eller kan du tage rød ud, eller hvad? Ja, jeg står på Røds ø. Jamen, kan du tage deres æg ud? Det er jo det. Nej. Det kunne jeg ikke. Okay. Så kom over, fordi tilbage. Men vi kan... Ja, jeg er død. Jeg tager lige lidt af den her vej ud, Andreas. Hvis jeg bare havde haft 2 stykker guld mere, så kunne jeg... Det er typisk. Så kunne jeg have taget deres... Så skulle jeg gå efter deres obsidian. Men så det gør jeg altså lige. Jeg kan lige så godt tage det over nu. Jamen, grøn kommer over til os lige om lidt. Gør de det? Har du opgradet den her år? De er på Grå. Jeg har ikke opgraderet noget som helst endnu. Hvor mange diamonds havde du på dig? Jeg havde 5 kun. Okay. Så det jeg mangler 1 fra at kunne opgradere vores diamond. Jeg har 4, men jeg løber bare lige ind i midt, og så prøver jeg at se, om jeg kan få nogle flere. Jamen, du kunne eventuelt efterlade de 4, du havde. Ja, men dem var jeg løbet ind med. Andreas, det er fjollehoved. Jeg er en fjolbanan. Du er i hvert fald et fjollehoved. Jeg er en fjolbanan. Hvor mange har du? Du har lige opgraderet den, har du ikke? Jo, Grå overlevede, tror jeg. Nå, det var meget godt. Ja. Hvis jeg bare havde en ordentlig pickaxe, så havde Rød været en fjende mindre, kan man sige. Ja, Andreas, det er jo så din egen fejl. Det kan også godt være din fejl. Du ikke gav mig de rigtige... hvad det nu det hedder. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke komme på en undskyldning. Nej, der findes ingen undskyldninger for dine dumheder. Kunne du tænke dig måske at obsidianere vores æg? Ja, det kunne jeg godt tænke mig, men det kan jeg ikke, Andreas. Hvorfor kan du ikke det? Fordi jeg ikke har nok obsidian til det. Jeg mangler 4 stykker for at kunne købe, eller 4 stykker guld fra at kunne købe 5 stykker obsidian. Jeg mangler kun 2 stykker nu, så... Så gider jeg da ikke komme tilbage. Nej, nu har jeg dem alle sammen. Hvor mange stykker diamonds har du? 6 stykker lige nu. Jeg har 22. Hold da op. Og jeg har ikke noget armor, så jeg venter lige til at få 25, så kommer jeg tilbage. Det er logik. Ja. Jeg mangler kun 1 nu. jeg kan ikke helt se logikken i det, Andreas. Nej. Risk it for the biscuit, som man siger, ikke? Løb risikoen for citronen. Ja, også den. Er der nogen efter mig? Nej. Skal jeg opgradere vores guld nu, ikke? Opgør det. Hvor meget har du? Det er dig. Jeg har 11. 16. Er vores diamond helt opgraderet? Nej, ikke nu. Det bliver den her. Kommer der nogen ind? Nej, det var en anden villager. Muligvis det var mig, du så. Jamen, jeg så godt dig, men jeg så sådan en anden villager. Skal vi gå over til grøn ud? Nej, Grå er nej, de er ikke ude endnu. Skal vi ikke gå over til Grå ud? Nej, faktisk ikke særlig mange derude. Der plejer altid at være flere ude. Jamen, skal vi ikke gå over til Grå ud? Jo. På det eksakte tidspunkt. Bygger vi ikke en vej op eller sådan noget? Jo. Hvad skal vi bruge en bue, vel? Nej, vi behøver ikke så meget. Vi skal bare lige, altså, vi skal bare have armor, og så bare
Det, Okay. Folk har faktisk også sagt til mig, at jeg skal købe en punchbue i stedet for. Ja. Men jeg ved ikke rigtigt. Nej. Punch er lidt lige meget. Fordi hvis du endelig kan skubbe nogen ud over, så står de alligevel et sted, hvor en normal bue vil gøre det. Det er også lidt min umiddelbare tanke, men Og så en power bedre, sådan, så du kan dræbe dem, hvis det skulle gå ind og blive. helt afgjort, de mister meget mere damage. Hvor meget armor har du nu? Jeg mangler top og bund. Okay. Tynd i toppen, som man siger. Skal vi købe en ordentlig pickaxe? Ja. Okay, så gør jeg lige det. Okay. Det er i orden, Morten. Ej, det er bare for sjovt, du hedder ikke Morten. Det er helt korrekt, jeg ikke gør det. Er det det? Jeg køber lige armor, sådan, så hvis vi skulle dø, så havde vi noget. Jeg har noget læder, hvis der er. Jamen, så bare læg det over i kisten. Hvor er kisten? Er det det sædvanlige sted? Ja, om bag. Jeg skal også købe mig et bedre sværd. Hvad er det, et diamond sværd koster? Det 12? Ja, jeg har bare iron, det er fint for mig. Jamen, du ved, jeg bliver ligesom nødt til at... Men jeg mangler stadig top og bund. Ja, okay, det får du rimelig hurtigt. Og så tænker jeg, at det er fint at så bare gå. Jeg køber lige nogle golden apples. Bare det Nogle ikke? gølpølse apples. Lige præcis. Gøl er det bedste føl, som man siger. Skal vi bygge over til grå? Ja, en grå? Ja, grå er ved siden af. Nå, ja. Jo, grå. Nå, de bliver taget ud nu, tror jeg. Jamen, det gjorde de også før, men det gjorde de ikke. Så blev de ikke taget ud før. Nej, men jeg tror, de har obsidian eller et eller andet, sådan, som der ikke lige var taget højde for fra de andre side. Nej, det er måske rent nok. Gør du det oppe? Jeg prøver bare lige at gå over til... Okay, blå, eller dark blue prøver her. Jeg går lige ind og tager dark blue ud, fordi de er næsten ude. Har de bue? Nej. Ikke dark blue, i hvert fald. Ham har jeg nu. Han er i lige Campolaciaen. Dark Blue mistede en spiller. Det var mig, der gjorde det. Jamen, så de har faktisk ikke nogen... De har en tilbage, han står herinde. Ham vil jeg hellere lige tage en pink, eller en lilla. Så prøver vi lige at se, om vi kan tage lilla ud her. Jeg kan kun gå ind og dræbe lilla, så kan det være lidt lige meget. Well. Er du i troubles? Nej, ikke i trouble som sådan, men... En turbulens? Også det er en turbulent tid, vi er inde i. Ja, det tænker jeg. Fik du dem? Fik i hvert fald deres æg, ikke? Det er det vigtigt. Det er en start. Så kan man godt få de andre bagefter, nemlig. Jamen, var det... Grå er ude nu, eller hvad? De var kun én. Nå ja, det sagde du også i starten, gør du ikke? Det ved jeg ikke. Skal jeg løbe over til grøn ud? Kan du det? Jeg kommer over, jeg skal nok komme over. Det gjorde du selv, eller hvad? Ja, i hvert fald deres æg. Kan du tage dem? Det er jo lidt det, jeg er lidt i tvivl om. Ellers kommer Super Nufi. Grøn er ikke... Jo, en tilbage, eller hvad? Nej, jeg har lige slået ham ud. Og der står, han er elimineret. Så han er nok elimineret. Nå, ja, okay. Kan vi gå videre herfra? Ellers skal vi gå over og prøve lilla, fordi de var slet ikke tanket op. Skal vi tage lilla? Vi kan bare via midt. Men skal vi ikke lige gå ind og fjerne vores midt? Mig, eller hvad? Nej, det er lige meget. Vi skal ind i midten hele tiden, jo. Ja. Jeg synes sådan... bare, vi udsætter os selv for unødig fare på den måde. Hvad så? Hvad så? Hvad så? Risk it, mand. Risk it for the fisket. Som man ikke siger nogen som helst tid. Wow, douchebreak.dk. Nej, du kunne da sagtens komme derop. Din ædle klunke. Tak. Den har jeg aldrig fået at vide før. Du har altid ønsket dig at få det at vide. Selvfølgelig har jeg det. Endelig en, der værdsætter det. Eller værdsætter dem. Eller den. De tre. Ja, lige præcis. Nå. Du ved, hvad man siger. Hellere 3 for meget end 3 for lidt. Ja, også det. Løber vi ind til midt? Ja, i hvert fald derinde. Skal vi gå ind og tage... Jeg køber altså lige en bue, Andreas. Ja, jeg ved Skal jeg spare op til bue til dig også? Nej, jeg er ligeglad.
Jeg har heller ikke noget ordentligt svært. Andreas, Vi er så early burly på den, altså. Så hvis du er så ligeglad med det hele. Jeg tager dem her over ud alene, så. De har jeg alligevel kun, hvad hedder det? Det ved jeg så ikke, om jeg gør. Jeg kommer og hjælper dig. De har kun, hvad nu det hedder? Læderarmor. Hvad er det der er på midten? Ja, det er mig, der står midt ude i det hele. Det er sådan et udsat område. DK. Lo. Vi er DK. Lo. De har ikke noget at gøre godt med, vel? De har ikke nogen bue eller noget? Nej, så havde de brugt den allerede. Hvad laver du? Jeg laver en vej op. Gå væk. Okay. Vi kommer ikke fremad på den her måde, det er jeg godt klar over. Men vi kommer lige lidt højere op, inden vi begynder at gå fremad. Jeg tror muligvis, vi skal begynde at vinke farvel til vores ø. Hvorfor? Fordi at der er rimelig stor odds for, at der er nogen, der nu måske lurer, at vi er på afvej. Så gå væk. Jeg kan ikke... Hvor er det sur. Men jeg kan jo ikke bygge, når du står lige i ansigtet på dem, man. Og det plejer ikke at være et problem. Okay, jeg vil lige være faldet ned fra træet. Højt fra træets grønne top faldt Kova ned, jo. Jeg tror, der er en af deres, der er hoppet ud selv. Øj, han kaster lige nogle diamonds, det er fint. Tager du ægget ud imens? Det tænkte jeg. Ja, hvis du er i gang, så er det i hvert fald en god idé. Du er ikke i gang, eller hvad? Hoppede du ned i hullet? Nå, okay, det gjorde du ikke. Tager du den der? Han tager måske sig selv ud, eller hvad? Han løber. Godt ramt. Nå, jeg løber tilbage mod vores ø. Ja. You cannot build here. Me cannot. Kanut? Hvem er Kanut? Det er mig. Åbenbart. Hej Kanut. Mit navn er Bobby. Nej, bare lad os tage rød ud. Ja, vi løber bare derover, ikke? Jo, ved du hvor rød er? Ja, det er sådan diagonal modsat. Hvordan kan det lade sig gøre? Diagonal modsat? Jeg ved det ikke, er det ikke bare diagonal? Jo, men det er jo modsat. Jeg tror, det er sjældent, man siger modsat. Nej, ikke der, hvor jeg kommer fra, Andreas. Du kommer også fra Østrig. Nej. Okay. Okay, Pink har mistet deres sag. Men så er det da bare gå over til rød, fordi så er de jo ikke at se. Ja, så bang. Nej, jeg står helt stille på min skærm, sådan der. De skyder efter mig. Fuck it. Løb nu bare, mand. Der er ikke nogen vej, jo. Der er ikke nogen vej, jo. Der har de alligevel været lidt smart. Hvorfor løber du? Du løber virkelig sådan lige ud. Altså, du løber i 100% vinkler. Ja, jamen, jeg kan virkelig ikke klare de her spidse vinkler, skarpe vinkler i Minecraft, og du ved det. Jeg rusher dem bare, så må de skyde mig ud. Jamen, jeg er klar til at skyde dem ud. De skyder efter dig nu. Ja, fuck det, mand. Sammen. Rød er faktisk kun ham tilbage. Er det kun ham derovre? Ja. Skal jeg så ikke bare tage din bue, og så bare skyde efter ham? Jeg fik ham der. Hvad får ham nu? Han kan ikke skyde efter mig. Det kan han godt. Det kan han godt. Oj, han rammer ikke. Han rammer ikke de første gange. Går han mod mig? Ja, han er der. Skal jeg komme op og hjælpe? Han er i hvert fald diamondsvær, så der har jeg tabt. Men jeg har slået ham godt væk. Er vejen her sikker sådan? Ja, du går bare, Kova, for jeg dør nemlig. Du tager ham bare. Tag ham! Hvis du taber den der, så ved jeg, altså jeg har skadet ham så meget. Du burde bare kunne flække ham. Godt apple. Ej, det har han ikke. Flæk gølpølse, mand. Fuck lort. Nej, det skete ikke. Jo, det gjorde. Du fatter ikke, hvor meget jeg skadede ham. Du fatter ikke, hvor meget jeg ikke fik skadet ham. Fik han bare hitchain på dig, og det var kørt? Ja, det tror jeg. Jeg er virkelig skrald til PvP, Andreas, og det kommer folk også til at kommentere på nu. Ja, det men håber det jeg er en del også. af charmen. Jeg skulle faktisk nok bare blive ved med at slå på ham, for jeg tror, jeg havde overtaget. Men altså, når du forsøgte at løbe, eller hvad? Lidt bare sådan at se, om han fulgte efter mig. For hvis ikke han fulgte efter mig, så kunne jeg bare spise et golden apple, og så kunne jeg også være good to go igen. Hvad? Han kommer? Gør han? Fedt. Hvor mange diamonds har du? 12. Så køb dig bare lige en dårlig bue. Okay, kan du ikke lige beskæftige dig med ham? Jamen, hvor er han? Han er på vores bro.
Hvad? Faldt han ned? Hvordan kan... Jamen, Nej, det er ikke GG, vi mangler hans æg. jamen, det er da stadig GG, at han falder ned. Jeg troede faktisk, vi havde hans æg. Men skal vi så ikke bare gå? Ja, det ved jeg godt, du troede gå. Men what the fuck? Der er ingen, der er i tvivl om, at du troede, at vi havde hans æg der. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke lige, hvad jeg tænker på. Du behøver ikke at tanke op. Bare have en god pickaxe, og så er det bare det. Så jeg skal bare have læderarmor, eller hvad? Ja. Og så bare en god pickaxe. Hvad? Har du en god pickaxe? Ja, ja. En Efficiency 5. 3. det tror jeg simpelthen. Nå, det tror jeg mere på. Ja, jeg køber lige noget læderarmor og et sværd. Bare et almindeligt sværd. Jeg køber også lige en efficiency 3. Jeg er løbet. Jeg skal måske lige have nogle golden apples. Det er slet ikke nødvendigt at gøre så meget her, når han lige er faldet ned. Det er fandme også uheldigt fra hans side. jeg var også bare sådan helt... Hvor fanden er han? Han lavede lige Houdini'en. Så var han bare han var bare forsvundet, og så havde jeg dræbt ham. Super fedt. Han fedt. så bare ned i void, altså. Nå, skal vi løbe? Du er løbet. I don't even care. Oh, you don't even care. Not gonna lie. Jeg har ikke blocks med. Hvordan kommer vi derover? Jeg har heller ikke blocks med. Så kommer vi ikke derover. Jeg har 8 stykker iron. Det er ikke helt nok. Okay, men jeg kan tage ham ud, fordi han er over på en anden ø nu. Så hvis du bare kan gå over, hvis du bare køber nogle blocks. Skal jeg lige løbe hjem igen, eller hvad? Ja, for han er på en anden ø. Trust me, daddy. Det skal du aldrig nogensinde kalde mig igen. What the fuck? What the fuck? Kom nu, kur. Skulle jeg ikke købe blokke? Det kan ikke tage så lang tid at købe blokke. Ej, nu må du lige spænde hjelmen og komme ind i kampen, ikke? Og Hjelmen er spændt, mand. er den spældt? Den er spændt som en flitsbue. Nice. Ligesom en enis. Why you do run? Why do you run? Nej, jeg kan ikke engang svare her. Jeg skrev, vi har ikke nogen blokke, men... Er det ham derovre på den der ø ved siden af? Eller var det dig? Jeg er lige gået over på en eller anden ø. Ja, Purple, ikke? Jo, han er på sin egen. Okay. Og jeg er på Purple. Purpletær. Purpletær. Det er sådan lidt mærkeligt. Er det ikke? Jo. Jamen det var fordi jeg lige bøvsede samtidig. Ja, jeg ved det godt. Gibsons skibskibis bøvsede lige. Har han bue igen? Det ved jeg ikke, det har han højst sandsynligt ko, men du skal bare løbe. Fordi han kan ikke finde ud af at ramme den bue der. Den booty der, han kan bare. Så er jeg løbet. Det var lige ved at næsten ko være hesten. Og han er over på den der ø stadig, ikke? Han er på sin egen. Nå, nej han er ikke. Jo, han er. Han står på rød. Ja, det er hans egen. Hvorfor var han så på den anden før? Det her er hans egen. Jamen det var den anden han var på før. Det var vel fordi han skulle samle ressourcer, jeg ved det ikke. Den er Diamond Generator ikke engang tændt. Jeg køber lige nogle golden apples. Jeg skulle have spist et golden apple, et af de der simple nogen. Gjorde du ikke det? Ja, jeg nåede det ikke. Du blev stresset over, at jeg sagde gå ind? Ja, Andreas, jeg kan slet ikke... Det er præstationsangst. Angst. Jeg er også den. Ankel. Præstationsankel. Jeg kender godt præstationsankler. Ej, du kan virkelig ikke finde ud af at hoppe. Jo. Men det er bare lige det der, når man ikke lige ved, hvor man skal hen, ikke? Han skyder efter os. Ja. Og så blokerer du lige den vej, jeg havde tænkt mig, at jeg skulle løbe op af. Trust me, daddy. Ej, please, Andreas. Det er mærkeligt. Igen. Stadig. Still weird. Very weird. Jeg løber i 90 graders enkler. Det er jeg ikke i tvivl om. Vent, havde han lige et godt op? Jeg tror det. Han har sådan et godt apple kit. Ja, det er voldsomt. Ja, lad ham da. Lad barnet. Vi skal bare hoppe ned. Jeg blev ramt. Skal jeg ofre mig, og så kommer du? Jeg skal lige spise et golden apple. Prøv at spørge, om han vil være venner. Tim. Wow. Det er slet ikke nødvendigt. Har du ham? Nej. Men jeg kan godt hurtigt tage ham. Vent, jamen jeg tager ham bare ud over. Og jeg har taget alt det i hans chest. Jeg tager den. Nå, det gør du. Jeg bliver alligevel ved. Hvor er han henne? Jeg tror ikke, han når at leve. Det... Nej, for han var på godt apple, så han er ikke død endnu.
Nå, ja, okay. Jeg nåede også lige at tage alle hans chests. Jamen, så kan vi jo næsten nå afslutte på manér. Skal vi det? gøre det? Rigtig arrogant, bare tage Jamen, alt så vil jeg da sige tusind tak, fordi I kiggede med. I kan se Nufis perspektiv inde på hans kanal. Der er et link i beskrivelsen, og så ses vi næste gang. Husk at smide like, hvis I kunne lide den. Vi ses. Hej. Hej. Det er faktisk udmærket, synes jeg. Ja, det var meget fint. Vi tager en til, ikke?